Goddag, goddag, og først vil jeg lige starte med at sige undskyld for, at der ikke lige har været video her den sidste uges tid. Jeg har været syg. Jeg har bare været noget pis, haft influenza fra torsdag sidste uge til torsdag den her uge. Og så har jeg stadig haft sådan noget host og sådan noget, der har nærmest gjort det umuligt for mig at recorde. Og jeg havde desværre ikke rigtig nogen videoer sådan, som backup, så jeg har ikke rigtig kunne smide noget ud, desværre. Men det jeg gerne ville tale mere om, det er, at nu det er jo påskeferie, jeg har masser af tid til at lave videoer osv. Og jeg tror faktisk endda, at jeg har så meget tid, at jeg kan give jer et lille påskeæg. I form af... På onsdag eller torsdag aften, altså i påskeferien, der vil jeg nok højst sandsynligt livestream på min Twitch-kanal, Crux Gameplay 7, tror jeg den hedder. Ja. Og stream vil nok komme til at starte hen af 7-8 stykker, og så køre til 10-11, altså 3-4 timer. Og jeg ved ikke helt, hvad jeg kommer til at streame, men der bliver nok noget Minecraft. Og hvis du har en eller anden idé til et eller andet indie-spil, som ikke er alt for dyrt på Steam, og som ikke ret mange spiller, for jeg vil prøve ligesom at lave noget nyt, unikt, som ikke ret mange andre gør. Men hvis du kender et eller andet fedt spil, så er du velkommen til at skrive en kommentar og foreslå det til mig. Og så den næste ting, det er, jeg vil lige snakke lidt om fremtidige videoer. Fordi at her før jeg havde den her pause, der uploadede jeg primært én video om dagen. Men jeg synes næsten, at nu her, der føler jeg næsten, at i hvert fald her de næste par uger, der kommer der nok to videoer op de fleste dage. Der vil selvfølgelig være dage, hvor jeg ikke har tid. Men I skal jo måske lidt håbe for videomængdens skyld, at der kommer det her lockout, som er rimelig sikkert. Fordi så skal jeg stort set ikke i skole. Og så bliver der mere tid til at lave videoer. Og så vil der den højst sandsynligt være to videoer de næste par dage, eller de næste par uger. Fordi at jeg har mange, der har skrevet, at jeg skal lave nogle flere Epic Seeds videoer, eller jeg skal lave flere mods videoer. Det har jeg ikke rigtig fået gjort. Derfor så har jeg nu lavet det, der hedder tirsdag seed video, torsdag snapchat video og lørdag mod video. Bum, færdig. Så og det kommer nok til at lave en ny seed serie. Der er nok blevet lidt anderledes måde. Jeg har nogle idéer herude, I skal bare slappe af. Jeg finder på et eller andet. Super. Så den sidste ting, det er, at når den her serie ned med dragen er færdig, så starter jeg en ny Minecraft serie, som jeg ikke røber endnu. Jeg vil bare lige spørge ham, om I synes, der skulle være facecam for måske ikke alle videoerne, men nogle af dem. For det kunne altså være vildt fedt. Fordi jeg har fundet ud af, at det webcam, jeg har, er ikke sådan specielt godt. Jeg kører stationær, så jeg har ikke nogen bærbar. Jeg kan bruge det webcam. Men jeg har et sygt godt kamera ind af en iPhone 5. Og det kan man jo bare lige sætte den til at lade, og så bare sætte den til at record. Den kan selvfølgelig ikke record flere timer lange videoer, men sådan en halv time ad gangen, det burde ikke være noget problem. Og så selvfølgelig bare smide den ind. Altså det må jeg også gerne skrive en kommentar om I synes, jeg skal være facecam. Det kan godt være, at det virker irriterende. Det kan være, at jeg både skal lave en video uden facecam og en video med facecam. Altså alle episoder med én version med facecam og en version ikke med facecam, det må vi lige se. Til næst sidst, så vil jeg bare lige vise et billede. Jeg var i Tyskland her i går, og det var simpelthen, hvad jeg fik købt. Så det er bare super. Jeg fik brugt en del penge, men slikker godt. Og så til aller sidst, så fucking fedt, for vi rundede 150 subs, og det er bare begyndt at gå så stærkt, altså jeg ved ikke, hvad der er sket, eller det ved jeg nok godt et eller andet sted, men vi er nærmest 3-4 doblet mængden af subscribers, jeg får, og altså der er folk, der siger, at subscribers ikke betyder noget. Det gør de altså for mig. Det handler selvfølgelig ikke kun om subscribers, og det er ikke noget med, at hvis du kun har ikke så ret mange subscribers, så skal du ikke stoppe. Du skal gøre det, hvis du har lyst til det. Men det er bare fedt at få den support, man gør, når man får en... det føles sgu bare godt. Jeg laver ikke sådan en decideret special video til 150, det rimmer vi skal vente med til 200. Men tak til hver en af jer, og grunden til,
min kanal nok er begyndt at vokse lidt hurtigt, det er fordi jeg endelig har fået taget mig tid til at smide beskrivelser og ordentlige tags på alle mine videoer. Og så også fordi jeg er blevet sådan fuld YouTube-partner, som ikke er så meget her med det nye channel layout. Men med det gamle, der kan jeg så nu få banner og sådan noget. Men ved at være fuld YouTube-partner, så er mine videoer de er også højere oppe i hierarkiet, i YouTube-hierarkiet. Og hjælper og en del af det her community, som jeg håber kan blive et rigtig godt community, som jeg selvfølgelig står i spidsen af. Og hvis du har idéer, som sagt, hvis du har idéer eller bare et eller andet på hjerte, skriv en kommentar. Og hvis du kan lide mine videoer, så husk at like dem, det hjælper virkelig rigtig meget. Og subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det. Det er gratis, så det tager kun 2 sekunder, og du får alle mine videoer leveret på din forside. Så der er ingen ulemper. Ellers, så ses vi bare forhåbentlig i en livestream her i næste uge. Kære det. John.